Nu? Ja. Så lukker du for den varme vand. Strømmen til det varme vand, ikke? Det lukker du for. Her. Så er der lukket. Så er der ventil dernede bagved. Nede bagved. Ventilen til. Og den lukker, så jeg lavet så ind, fordi det er nemmere. Og så lukker den der. Kan du se den dernede? Der er mange omgange. Og jeg kan ikke komme ned med fingrene, så har jeg lavet den her for at gøre det. Det er nemmere. Og det er det. Jeg kan ikke få hånden dernede. Men så skal vi have vandet ud af beholderen. Så ligger der hernede en bælle fix. Helt dernede. Der. Lukker du for den. Hvis jeg kan gøre det. Det gror fast. Så nu skulle der være åben på den, ikke? Benefixen. Så skal vandet løbe ud i slangen. Det vil sige, vi skal have luft ind, ikke? Og så jeg skal bruge den her trykke her. Du hører det? Og der bruger jeg den der så at klemme med. Og den hedder luft der. Ja, nu løber det på fuld pedal. Det er ikke rigtigt. Man skal lukke det hænge. Det røde slange. Det er svært at komme til der. Sådan. Så løber vandet lige så stille ud der. Vand det varme vand. Og det der, den er kasseret. Ja. Og denne her er kasseret. Det har jeg lige vigtigt. Hvor gemmer du den røde slange henne? Og det var lidt inden det lå. Det var en halv time siden. Hvor har du den røde slange henne? Hvad? Hvor har du den røde slange henne? Ja, det ligger der. Jamen, hvor ligger den henne normalt? Og det ligger nede i skuret. Ja. Normalt. Det kan vi godt lukke op for den varme her også. Det ser ud som virkelig har problemer omkring udluftningen. Man kan godt lukke op for den varme her også. Det giver lidt også, ikke? Så der kommer luft op. Jeg vil ikke lukke for vandet der. Det er kun det varme vand, de har lukket for. Det giver ikke noget. Den bliver ved med at have til lige sidste øjeblik, ikke? Udendørsvand. Og det er til udendørs? Ja. Og ned til skuret, ikke? Vaskemaskinen. Hvad skal man med den så? Hvad? Hvad skal man gøre med den? Den er lukket. Okay. Så kommer der ingen vand udendørs. Okay. Men så kunne de komme, når jeg ikke er snuppe vand. Det var bare pumpe med en pumpe, ikke? Det er den der blå ventil der her. Det er en skydeventil, der skal lukkes, ikke? Og der er bare omdrejninger, fordi det er en skydeventil. Det er helt sindssygt. Så er den lukket. Og den der ventil der, og den løber rundt, så bliver der ikke brugt vand. Hvis den løber rundt, og der ikke bliver brugt vand, så bliver der en usættet. Ja. Så er den der ved hane, den lukker vi for, når jeg tager hjem. Men nu er den åben, så tager vi ventilen af her. Det er ligesom en almindelig ventil, ikke? Sådan. Nu er der åben for vandet herfra ind. Så kan du se, når du går op med vandet. Det drypper ud af den. Både i køkkenet og badeværelset, og så kigger du, når der kommer vand. Ja. Nu skulle vandet pisse. Prøv at se, om det pisser ud af hinanden. Og så kan man lige så godt lukke for den der, ikke? Sådan. Den er lukket, når den er der. Ikke? Så skulle den være i orden, og der er ikke noget der, så lukker vi den og sætter et dæksel på igen.